Hey, det er Kato her. Jeg tror, hvis det er på tide, at I i Facebook-familien får lov til at se mit nye studie, som jeg har arbejdet på de sidste par måneder. Vi står ude i gangen lige nu og går ind her. Vi har lidt gæster, så det håber jeg, I kan leve lidt med. Der er lidt forskellige folk her. Please say hi to the camera, people. Hi! Herovre der har vi vores Wall of Fame med lidt guldplader og så videre. Hernede bagved. Det man skal have i studiet. Køleskab. En masse flotte awards, jeg har vundet hernede. En masse flotte søde piger. Og herovre, der har vi simpelthen pulten, højtalerne, det hele. Ja, det er sådan set bare... Nå nej, for fanden. I skal også lige se min vokalboks. Den har vi også lige fået bygget. Lad os lige prøve at gå ind og kigge en gang. Oh, hi. Hey man. How you doing? I'm doing cool, man. I'm in the middle of a session right now. Oh, sorry, man. Kindly get the fuck out. Okay, cool. Sorry, man. Ja, det er så mit nye studie. Ja, så har I set det. Hey, hey. This is me, and that is you. You can feel my game on Channel 2, on BBC, or Channel 3. It's DOG and KAT. Oh, here you go. Let me steal the show. I'ma let you niggas.